Hej, velkommen til den her video, hvor jeg vil vise jer, hvordan I kan bruge Excel regneark til at optælle antallet af de enkelte observationer i et observationssæt, altså hyppigheden og frekvensen. Og jeg vil også vise jer, hvordan I kan lave diagrammer i Excel regneark. Og den undersøgelse, vi kigger på her, jamen det er undersøgelsen af skostørrelser for henholdsvis drenge og piger i en klasse. Så jeg fandt ud af tidligere, at mindste værdien er 36, og min største værdi, det er 45, den er her. Og derfor så har jeg skrevet observationerne fra 36 til 45 op her i rækkefølge. Nu kunne jeg godt tænke mig at vide, hvor mange der er af hver enkelt observation. Så jeg kunne godt tænke mig at vide, hvor mange størrelse 36 er der egentlig her. Det kunne jeg sætte mig til at tælle, men hvis man nu for eksempel har 100 tal, så kan det hurtigt måske komme til at misse en. Så derfor så kan man bruge en anden lille fin funktion her i regneark, der hedder tæl hvis. Så skriver jeg her tæl, så skriver jeg tæl hvis. Det vil sige, at nu skal jeg til at sige, hvornår regnearket det skal tælle, hvad kriterierne for at skulle tælle det er. Og det giver mening lige om et øjeblik. Først så siger den, hvilke områder skal jeg tælle i. Så jeg vil tælle alle de her skostørrelser, der står her. Og så spørger den, hvad kriteriet for at skulle tælle. Jamen i det her tilfælde, der er det jo 36, så nu skal jeg i hvert fald lige skrive semikolon. Semikolon. Og så kunne jeg godt skrive 36, men jeg vil hellere bare trykke herover. D6. Med den information, der står der i tilfælde, jeg skulle lave noget om. Parentes slut. Enter. Så nu tæller den altså, hvor mange der er i størrelse 36. Og det kunne jeg så gøre hele vejen ned. Men nu ved jeg jo også, at det her, det er hele tiden det datasæt, jeg skal bruge. Så jeg kunne godt gøre det lidt smart, og så kunne jeg jo bruge den der funktion med dollartegnene. Det er hele tiden det samme område, den skal tælle i. Så hvis jeg nu heroppe i min formel går op her foran C, og så trykker på min computer Ctrl Alt og så 4, så kommer der sådan en lille dollartegn frem. Det gør jeg både for en C, jeg gør det for en 2. For det skal nemlig være det samme i alle de formlerne hele vejen ned lige om et øjeblik, så kan det være, det giver lidt mere mening. Og jeg gør det også for mit N og for mit tretal. Og det var altså Ctrl Alt dollartegn på min computer. Og hvordan det er på jeres computer, det kan godt være, at I lige må prøve frem med det. Godt, nu kan vi se, det her dollartegn, det betyder, at lige om et øjeblik, når jeg fører min formel videre, så vil det her, det vil komme til at stå i de formler, jeg fører videre herned. Hvorimod D6, det vil ændre sig. Det kan vi se her nu. Nu kører vi lige ned her. Sådan, så kan vi se. D6 bliver til D7, D8, og det er fordi, den ligger hele tiden en til hele vejen ned, når jeg kører ned. Men som I kan se, så det der dollartegn foran, det gemmer den. Altså det bliver gentaget hele vejen ned. Så det er jo dødsmart. Så derfor så kan jeg så nu se, at der eksempelvis er 5 nummer 41. Og lad os nu lege, at der kommer en ændring. Nu laver lige den her 40 om til 41. Så vi kunne se, så ændrer det hele sig. Og det er det, der er så smart ved et dynamisk regneark. Vi kan også lige hernede sige, fordi lige om lidt, så skal vi jo beregne frekvensen. Og der har vi ligesom brug for at vide, hvor mange der er i alt. Og det er måske meget nemt, altså hvor mange observationer der er i alt. Og det er måske meget nemt i det her lille datasæt, men som sagt, hvis man har et større datasæt, så er det ikke helt lige så nemt. Og der bruger vi så den funktion, der hedder autosum, som ligger heroppe. Og I kan se, der ligger også flere forskellige. Der er også gennemsnit, blandt andet max og min, der ligger heroppe. Men vi tager lige autosum. Så spørger den mig, okay, vil du gerne have, at jeg skal finde summen af de her celler? Og det er ganske rigtigt, så det trykker jeg bare enter til. Sådan for noget, der er 24. Så vil jeg gerne finde frekvensen. Og frekvensen, det fortæller jo, hvor mange procent af de samlede observationer, der er i det her tilfælde, størrelse 36. Så frekvensen, det er hyppigheden i procent.
Og den kan man skrive både som decimaltal og som procent. Men nu tager vi lige allerførst og finder frekvensen, og så skal jeg nok fortælle, hvordan jeg vil gøre det. Man kan gøre det på flere måder. Men allerførst, vi skal have en formel, ligesom vi skulle før. Så jeg skal lige starte. Hvad fik jeg lavet der? Fik jeg trykket på noget, jeg ikke skulle? Ups. Sådan der. Så jeg skal lige skrive det lighedstegn først, fordi jeg skal have en formel. Og nu skal jeg også finde ud af, hvor mange procent den ene udgør af de 24. Derfor så skal jeg altså sige E6. Og igen, jeg kunne også bare have skrevet 1 divideret med E16. Fordi det er mit samlede antal observationer. Hvis jeg nu trykker enter nu, så får jeg jo et kommatal. Jeg kunne godt tænke mig at lave det om til procent. Og for at lave det om til procent, så skal jeg jo, som I måske husker, gange med 100. Så jeg ganger med 100. Og så trykker jeg enter. Så siger den her, frekvensen, altså procentsatsen for skruestørrelse 36, den er 4,16. Og vi kan godt lige prøve at se for sjov skyld, om det egentlig virker. Vi kunne godt lige lave den her op til 36, så skulle det gerne ændre sig. Ja, det gjorde det. Det er smukt, hva'? Det er jo virkelig smukt. Nu kan jeg faktisk ikke huske, om der stod 40 eller 41 her. Nå, det er også lige meget. Det vil jeg gerne gøre hele vejen ned. Men, ligesom før, så er der jo noget, der skal blive ved med at være det samme her. Og man kan sige, at antallet, det skal jo ikke ændre sig. Så, der hvor der står E16, skal vi lige op og stå her. E16, det vil vi gerne have det her dollartegn foran. Så, vi tager kontrol alt, og hos mig et 4-tal. Og det fik jeg da vist gjort. Nej, det var god nok. Og så skal jeg også lige have det foran 16. Sådan. Og så kan vi se, hvad der sker, når jeg hiver ned her. Bum, bum. Og I kan se, det er klart, der er ikke nogen størrelse 38, og derfor er det 0. For at lige lave en kontrol, så ved jeg jo, at alt det her, når jeg lægger det sammen, skal vi lige se, hvor mange procent det giver, for at se, om der er lavet en eller anden lille fejl. Så kan jeg jo bruge autosum igen, og så spørger den, er det dem her, jeg vil lægge sammen? Det er de celler her, der er markeret med blåt, og det er det, fordi det starter jo ved F6 til og med F15. Den er god nok. Jeg trykker enter. Og så viser den det 100, og det passer fint. Det er jo 100%. Alle tallene skulle, altså alle frekvenserne lagt sammen, skulle meget gerne give 100%. Ellers er der en fejl, det ved vi. Det kan godt være nogle gange, alt afhængig af, hvor mange decimaler man tæller med, at den kan havne sådan lige, 99,8 eller 100,1 eller sådan et eller andet. Det sidste vi lige skal, det er, at det her, det kunne vi rigtig, rigtig godt tænke os at få vist i nogle diagrammer. Og jeg tænker, en hyppighedstabel, det vil jeg gerne have. For jeg tror altså lige at gå ind og ændre det her til hyppighed. Sådan der. Så det vil jeg gerne have lavet et diagram på. Mine hyppigheder. Og nu glemte jeg faktisk noget meget vigtigt. Jeg vil også have mine skostørrelser med, ikke? Sådan. Godt. Så nu siger jeg, at jeg vil gerne indsætte. Og vil gerne indsætte et diagram. Og jeg kan godt lide at tage den her anbefalede diagrammer. Det behøver man ikke. Man kunne også have valgt den her over for eksempel. Men jeg kan bare godt lide, for jeg ved jo, det er et søjlediagram, jeg vil lave. Jeg kan bare godt lide den her. Okay, hyppighed her. Den vælger jeg. Den ser god ud. Alle mine skostørrelser. Så siger jeg OK. Sådan. Og den kan jeg så altid tilpasse ved også at så skrive hernede under. Der kan jeg give den nogle titler og sådan noget. Men det vil jeg ikke bruge en masse tid på nu. Det er sådan noget, man kan sidde og hygge sig med. Og den måde, man kan ændre, der kan man jo ændre heroppe. Eller man kan gå ind på diagramtypografi, og så kan man ændre på, hvordan diagrammet ser ud. Og man kan også ændre på dataerne. Det kan I altid selv sidde og lege med. Det sidste, jeg godt kunne tænke mig at vise jer, det er, jeg kunne også godt tænke mig at få vist frekvensen, altså procenten. Og der vil jeg tænker, jeg gerne vil prøve at lave et cirkeldiagram. Så det, jeg markerer igen lige her.
frekvens. Og så siger jeg indsæt, anbefalet. Og hernede, der kan jeg så få. Og der kan I så se nu her, der kan jeg jo ikke se, hvad det er for nogle skostørrelser, vel? Så for at få den sådan helt rigtig perfekt, så skal jeg faktisk over at have mine observationer med også. Så hvis jeg nu siger sådan her, så ved den faktisk ikke, hvad det er for nogle skostørrelser. Der er hvor mange procent. Den ved bare, at der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 forskellige slags. Og det her, det er igen også noget, jeg kan gå ind og ændre. Jeg kan blandt andet også gå ind og ændre, om jeg gerne vil have, at den skal vise mine procentsatser, så kan jeg gå ned og vælge en anden en, der viser procent. Men som sagt, så er det her med typografi og indstillinger og hvilke data, der bliver brugt, det er noget, man kan sidde og lege med oppe i menuen heroppe. Man kan vælge data, ombytte en masse ting. Nu vil jeg ikke snakke mere. Nu har I fået rigeligt med info. Håber I blev klogere. Hej hej.